Hej, og velkommen til den her video. Vi er, han er blevet rød. Vi er på camping, og nu har jeg nok dummet mig lidt. Fordi jeg har sagt til Charlie, at vi kører til nærmeste købmand, der ligger den vej. Ikke her på campingpladsen, men lidt længere. Og der er jeg kommet til at sige, at han får nogle penge. Og så må han simpelthen bestemme, hvad der skal købes. Vi er lidt uenige om, hvor mange penge. Han mener 900 kroner. Jeg mener 500 kroner. Og det bliver 900 kroner. Så nu ser vi. Men vi hopper ud i bilen, og så triller vi mod nærmeste købmand. Så fandt vi den nærmeste købmand. Det blev en daglig brus. Vi er stadig uenige om prisen. Nej, 900 kroner. Der er måske for 50 kroner. Der ligger noget nede under chipsene. Nu er det smadrede chips. Nej. Bare rolig, han lyver. Så er jeg tilbage igen, og jeg ved ikke rigtigt, hvad min far kan lide. Nu har jeg hamlet klamt, og jeg synes også, han skal have noget lækkert. Så han kan godt lide makrel i tomat, men det skal han ikke have. Jeg skal i hvert fald have en par nudler. Men jeg ved ikke, hvad der er kylling og smag, så det må jeg lige få min far til. Og se væk. Nå, men jeg tænker lidt. Nu er han ikke så meget til nudler. Så jeg tænker lidt, altså han skal ikke have en tun. Så jeg tænker lidt, en makrel tomatdåse. Det er lækkert. Det kan han godt. Det kan han godt lide. Det er ikke noget, at han sådan ikke kan fordrage. Altså det kan han godt lide. Så ja, det skal han have. Og så ved jeg ikke, om det er noget andet, han skal have. Så vi venter bare lige lidt. Fik vi altså handlet. Og der blev brugt for 600. Var det ikke 98? 398? 698 tror jeg det var. Så det fik han lov at bestemme. Jeg tænker, at vi laver en video, når vi kommer tilbage til campingvognen om, hvad han har købt. Donuts. Så nu er vi simpelthen tilbage. Og resultatet af, hvad Charlie købte. Skinke, leverpostej, myslibar, 2 myslibar æsker, chips, Mars, Snickers, karamellstænger, en makrel, klikmix, stænger, energidrik til sin far. Og energidrik til mig. Søde dreng. Prime til ham selv. Donuts. Jeg ved ikke, hvorfor han har købt ananas. Ananas og iste. Og iste. Og 2 negleklipper. Ja, vi var nødt til at... Dem sponsorerede jeg. Ja. Så sådan er det, når Charlie får lov til at bruge penge ved en købmand. Det var meget sjovt, så har vi prøvet det. Og ellers så er der kun én ting at sige, og det er... Okay. Really? Yes!